Så er vi kommet ned til badepladsen, eller sandstranden, i Fegensøen. Cirka en halvanden kilometer til halvanden fra huset. Der er vej hele vejen herned, så man kan køre bil, hvis man har lyst, eller cykle. Der er bom for vejen, så der kommer ikke nogen ubehørige herned, så man har den i princippet for sig selv. Helt fantastisk sted. Bum stille. Ingen huse i nærheden. Og det ligger som sagt i et naturreservat, så der sker ikke noget her. God grus, sandstrand og sandbund. Og så har man altså bare helt fantastisk sø. Den er cirka 20 km lang. Rigt fugleliv. Masser af fisk. 17 forskellige fiskearter. Hvoraf nogle af dem er meget fredet og rødlistet, og det er blandt andet derfor, det hele er et naturreservat. Natura 2000 område. Bålplads. Og ellers er det bare birkeskov. Og man kan sikkert aftale med jordejeren om at få lov til at lægge en båd hernede. Der ligger en i forvejen.